Jeg vil lige gennemgå for jer, der ikke kunne møde op til Viva Engage Workshop den 16. januar i kantinen, hvordan man logger på Viva Engage, og hvordan man finder sådan noget som medarbejderhåndbogen. Først så vil jeg lige fortælle jer, hvordan man logger på Viva Engage. Har du ikke en Cabin Plant mail, så skulle du gerne omkring den 3. december have modtaget en mail fra HR On med en engangskode. Forsøg lige at finde den her mail her. Når du har fundet mailen, så klikker du på linket i beskeden. Og så skulle du gerne kunne se en engangskode. Husk den her engangskode her, før du lukker mailen ned, for den skal du nemlig bruge første gang du logger ind på Viva Engage. Har du en iPhone, så skal du ind på App Store for at hente appen, og har du en Android, så skal du ind på det, der hedder Google Play for at hente appen. Når du skal logge ind, vil dit brugernavn være dit medarbejdernummer @cabinplant.com. Og har du en Cabin Plant mail, så skal du selvfølgelig bare bruge den. Det er nu, du skal anvende den engangskode, som du lige har noteret ned, som du fik fra HR On i din private mail. Når du har skrevet den her engangskode, bliver du bedt om at lave din egen personlige adgangskode. Adgangskoden skal bestå af mindst 10 karakterer og skal indeholde mindst 3 af følgende: et lille bogstav, et stort bogstav, et tal eller et tegnsymbol. Koden må selvfølgelig ikke indeholde dit navn eller brugernavn, og gamle koder må heller ikke anvendes. Prøv at tænke på en film, du har været inde og se engang. En karakter eller noget, eller et kæledyr, en kat eller hund, du har haft eller har. En ferie, du har været på, eller et teaterstykke, du har været inde og se, eller et eventyr. Alt kan bruges. Kan du stadig ikke finde på noget til din adgangskode, så kan IT også generere en kode til jer. Og dem skal I bare opsøge, hvis det er. Når du har lavet den her adgangskode her, der opfylder kravene, bliver du logget ind. Og så vil du blive mødt af den her besked her, der hedder, vil du forblive logget på? Og vi anbefaler selvfølgelig, at du trykker ja til at forblive logget ind, så vi ikke skal igennem det her hver gang. Der er lige et sidste step, inden du kan få lov til at tilgå Viva Engage, og det er, at du lige skal acceptere vores politik. Husk at notere dit brugernavn og din adgangskode, så du altid kan finde det, hvis nu du bliver logget ud af Viva Engage igen. Nu vil jeg lige fortælle, hvordan man finder medarbejderhåndbogen på Viva Engage. På Viva Engage i appen på startsiden, der er der en menu tilgængelig nede i bunden. Her vælger I Communityer, og herefter gruppen Cabin Plant AS. I kan også godt vælge Social Danmark, hvis I er medlem af denne. Derefter skal I trykke på pilen til højre for Cabin Plant AS. Jeg har valgt den gruppe. Den pil, der peger til højre, det kan I se på billede 2. Nu har I adgang til alt indholdet, der er på Cabin Plant AS-gruppen. Det er alt fra medlemmerne og til fastgjorte filer og billeder. Det kan I se på billede 3. Tryk på Employee Handbook for at tilgå medarbejderhåndbogen. Nogle af jer vil blive bedt om at logge ind igen her, og det vil være præcis det samme brugernavn, som du brugte til at logge ind på Viva Engage. Og igen præcis den samme adgangskode, som du lavede for at komme på Viva Engage. Er I ikke på Cabin Plants netværk, når I bliver logget ind her, så kan det være, at I bliver bedt om at bekræfte jeres identitet. Der vil jeg rigtig gerne have, at I beder dem om at få tilsendt et tal på sms, som du kan skrive ind. Når du har skrevet tallet ind her, så trykker du ja. Og igen får du den her besked, der hedder, vil du forblive logget på, og igen anbefaler vi, at du trykker ja til at forblive logget ind, så vi ikke skal igennem det her en gang til. Der er mange måder at bekræfte sin identitet på, og adskiller den måde, jeg lige har vist dig for meget fra det, der viser sig på din telefon, så henvend dig til IT.
Når du kommer ind på medarbejderhåndbogen, kan du tilgå hyggekalender, madbestilling, ny på cabinplan-dokumentet, udstrækningskalender og Viva Engage Guide. Og det kan også være sådan noget som rabataftaler osv.